Never drink. Nej, han er frisk. Han gør det et forsøg til. Prøv at se. Ja, prøv at se, kan se. Det er jo sjovt. Hvad hvis han bare lige vil have så bliver han død i morgen? Nej, nu vælter de lige 2 oveni. Ja, nu vælger jo 2 andre. Men hjælper ham der? Ja, ham der. Nej, Jesper, du går ud. Ja, så vælter. Nå, det er ikke over. Hvad med at grine så træt? Nej, de tror, det er dig, der griner, kan se. Jeg kan ikke høre noget på det tidspunkt. Ej, det er Nå, han kommer på ski. Ja, på den ene. Der er ingen stave. Der er mange Ja. Åh, ja. Det er så sjovt. Okay. Okay. Det er sjovt. Ej, det er Nej, de har selv gjort det. Nu er vi ude i 7 forsøg. Hvad er det? 10 forsøg, så er du ude? Det kan ikke lykkes. Sådan en verdensdag. Nej, kan du gå ud med dig? Gå ud med dig. Der er Så lidt. find røven. Så, nu får han hjælp. Får han hjælp nu? Ja, det skal nu kommer han med det. Nu er du på knæ. Ja, et ben over. Det er meget skæv position. Det er noget, der er skidt mig. Nu er han inde i. Nu er det en Foden er mange. Ja, det havde jeg nok tabt. Ej, fy for helvede, hvor stik er lidt på. Undskyld. Vi kom til grin. Ja, nu er det en røv ud. Nå. Nå, der kommer der hjælp. Det er sådan en rescue team. Det er noget. Nå, nu tager han drådet. Han tager med sine venner. Hov. Nu tager han sin ski. Nu er ham derovre. Nu er han. Kom, sammen stille.